Hej, det er Henning Christensen fra The Strong Gym & Shop her på Vibanegårdskanal. I dag vil jeg udtrække to vinder af et gavekort på et halvt års gratis træning hernede i gymmet. Og det er fordi, at vi sammen med Bio City har lavet den her konkurrence i forbindelse med Terminator med Arnold Schwarzenegger har premiere i aften. Og det er et gavekort på et halvt års gratis træning hernede. Det er den her lækre canvas taske med alt muligt lækkert i. Shaker, bog, caps, en anden lille træningstaske. Og de to vindere, jeg vil udtrække her, det er fra henholdsvis Facebook og Instagram. Og på Facebook, der er det Hans Abelby Jensen, som har vundet. Og det har han, fordi at han støtter op omkring de værdier, vi har her i Bestrong, om at det skal være kedeligt, det skal være all natural. Så Hans Abel Jensen, du har vundet et gavekort, og det kan komme ned og hente her ned i gymmet. Så har vi på Instagram, der har vi Rikke O, som bare skal være så pishamrende lækker, fordi hun skal til bryllup her på et eller andet tidspunkt, og hun ser foran computeren hele tiden, så hun trænger til at komme i form. Og Rikke O på Instagram, du er også velkommen til at komme her og hente dit gavekort eller din præmie hernede. Udover det, så bliver der udtrukket to præmier i biografen i aften, hvor vi vil være repræsenteret i en stand, hvor man kan få flyers og høre lidt mere om det her. Og rent faktisk har vi også en bænkpresskonkurrence. Så kig ind i BioCity her lidt senere i dag. Tak for det.